Vent. Hej alle sammen, velkommen til denne her video. I dag der har jeg taget Kevin med. Hej. I dag der skal vi lave en æggeroulette challenge ting. Og det går ud på, det er at vi har 10 æg med 10 æg, og så er der skrevet nummer på fra 1 til 10. Og så har vi sådan en fin lille hat. Der er sådan nogle små sædler, hvor der står 1 til 10 i. Det vi gør, det er at vi skiftes til at tage et nummer. Med lukkede øjne selvfølgelig, fordi man kan sådan se lidt her. Og så skal jeg så tage det nummer, der så er så klaske hovedet på Kevin. Og Kevin han skal så tage, og klaske hovedet på mig. Men jeg tænker, at du er gæst i dag, så du får lov at starte med at trække. Jeg fik nummer 7, så det er den her. Der var den lille. Skete ingenting. Så til mig, eller hvad? Luk øjnene, eller hvad? Jeg trak nummer 5. 5. Er du klar? Ja. Tak. Jamen så til dig. Så tager jeg bare et nummer. Jeg kan mærke det hele vejen ned. Jeg fik nummer 3. Nummer 3. Som kommer her. Værsgo. Tag noget drik. Ja. Nummer 8. Kommer her. Hvad synes du? Jeg synes det er dejligt. Jeg tror det er godt for hovedet. Det er det nye boks det her. Ja. Skal jeg tage et nummer eller hvad? Yes. Jeg fik nummer 4. Au! Au! Okay. Åh, du syg hoved, mand. Nummer 6. Ja, kom ind. Nej, hvad? Hvordan kan den ikke knække første gang? Jeg ved det ikke. Tak, Mikkel. Mikkel! Der er fugleklat på min trøje. Nå. Ja, så er det min tur igen. Vi har 4 æg tilbage. Jeg fik nummer 1. Jeg synes, jeg er heldig i dag. Nej, det er øjet. Nej, det er øjet. Nå, ja, lige måde. Nummer 2. Det hænger fast over det hele her. Er vi klar? Har jeg fået 4 ud af 4? Nej, du har ikke. Så tager jeg et til. Vi har 2 æg tilbage. Jeg har nummer 9. Nummer 9. Jamen, er du heldig i dag, eller hvad? Jeg ved ikke. Kan jeg tæppe eller sådan noget? Men så er der jo en tilbage, og det er nummer 10, og det er så den, vi tager her. Er vi klar, eller hvad? Tak Mikkel, lige ned i bukserne. Skål. Jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne det, så smid et like. Skriv en kommentar. Tjek beskrivelsen. Instagram, Facebook, Snapchat. Følg hans Instagram også, det står også nede i beskrivelsen. Vi ses alle sammen. Tak for at være med. Så tak. Vi ses alle sammen. Hej hej.